spille på den bane der. Og prøv lige at tjekke, hvor grafik, altså min grafik, den står på low, og den er bare awesome. Min står på medium, og det er også bare genskær. Ja, men altså, så skal du bare vente til, du ser denne video her, for satan grafik, den altså... Hallo, mand! Nå ja, jeg kan ikke tælle mig brok, mand. Kan du fandme det, mand? Det er en awesome band, den her. Årh, slaskutan, mand. Ej, seriøst, mand. Jeg kan da umuligt tage den her. Men måske er det, fordi min bil, eller den er simpelthen for... Den er simpelthen for awesome. Altså, nu kan man så se, at min bil er bedre bygget til, end jeg. Åh, flat, mand. Nå, jeg dominerer den sektor. Sorry. For helvede.